Vi har i samfundsfag arbejdet om økonomi og behovsopfyldelse, og det er noget, som jeg vil snakke om nu. Først og fremmest er der de tre arenaer, som vi snakker om. Og det er markedet, det civile samfund og staten. Og dem kan man sætte sammen i velfærdstrikanten. Der er markedet, hvor der bliver brugt penge. Det kan være valuta. Så er der civilsamfundet med sociale netværk, hvor man kan få hjælp af andre og hjælpe andre. Og til sidst er der staten, hvor de politiske beslutninger bliver truffet. Og de tre arenaer her vil vi komme nærmere ind på senere. Først har vi markedet. Markedet er det sted, hvor køber og sælger de mødes. Det er her, at alle handler foregår, altså hvis man køber en mælk eller en børnepasning. Markedet er altså et bredt begreb, der dækker over hver gang man køber eller sælger noget. På markedet bruges der primært penge som betalingsmiddel. Det er derfor, fordi det er nemt og smart at kunne handle med et middel, som er ens for alle. Grunden til, at der er forskellige priser på den samme type varer, er grundet markedsmekanismen, og derunder udbud og efterspørgsel. Og det vil vi så forklare herunder. Først har vi markedsmekanismen, og markedsmekanismen handler om de forhold, som er bestemmende for den nuværende prisdannelse og for handel. Og de forhold, som vi kigger på, er udbud og efterspørgsel. Udbud forstås som den mængde af varer, som sendes ud på markedet. For eksempel kan man sige, hvor mange kopper kaffe sendes der ud på markedet. Jo større udbud er af en bestemt vare, jo lavere er prisen som regel. Efterspørgsel er de behov for forbrugerne forventer, eller mangler af varer, som de som regel forventer en rimelig kvalitet, rimelig pris og rimelig status af. I Danmark overvejer og måles der hele tiden på, hvordan efterspørgselen på varer er ude på markedet. Det vil sige, hvad er forbrugernes lyst til at købe den vare til en bestemt pris. Prisdannelse på et marked foregår ikke helt tilfældigt, men er et samspil mellem på den ene side, hvad forbrugerne, efterspørgerne, er villige til at betale for en vare, og på den anden side, hvad virksomhederne, udbyderne, er villige til at sælge varen for. Så er der om, hvad et signalsystem betyder. Og signalsystem, det er tilpasning af udbud og efterspørgsel. Forbrugeren kan igennem sin adfærd, f.eks. ved at købe mange varer, så virksomhederne kan se, at de godt kan sætte priserne lidt op, og samtidig få flere varer, fordi efterspørgselen stiger. Så har vi om det civile samfund. Det civile samfund handler om hjælp, man kan købe sig til fra andre steder fra. Altså hjælp, som for eksempel ikke er fra familie, venner eller naboer. Med andre ord er det civile samfund også det, som kan ses som de sociale netværker og fællesskaber, der opstår, når mennesker forsøger at tilfredsstille hinandens behov. Så har vi om statens rolle. Og staten handler kort sagt om at træffe politiske beslutninger, og det vil sige, hvordan nationens penge bliver brugt. Hvor mange penge der bliver brugt på hvad, og hvor mange penge staten modtager for borgerne. Så er der om velstand og velfærd. Og spørgsmålet er der forskel på begrebet velstand og begrebet velfærd? Og det korte svar vil være, ja, det er der. Velstand, det knytter sig til en persons rigdom i form af penge og værdier som hus, biler osv. Og man vil sige, at Danmark har en god velstand i forhold til et land som Spanien, fordi Danmarks BNP, bruttonationalprodukt, per indbygger er dobbelt så højt som Spaniens, for eksempel. Men det siger ikke noget om, at en dansk borger er lykkeligere eller gladere, end en spanier er. For her så kommer vi til at snakke om velfærd. Og velfærd, det er et begreb, som er meget svært at måle på. Der er ikke nogen tal, som man sådan kan tage udgangspunkt i, for eksempel som bruttonationalprodukt. For her der måler man på glæde. Og her der kan man se en god illustration af det her med velfærd, fordi der står at man kan møde velfærdsfen og få sine ønsker opfyldt om velfærd, og så står der en dame, som stikker lidt ud fra alle de andre, fordi at, hun har en pels, og hun ser ud til at være velhavende og have mange penge, men det betyder jo ikke, at
hun er glad. For at måle på det her velfærd, så kan man også kigge på Maslows behovspyramide, med at man skal have opfyldt nogle essentielle krav for at kunne opnå større højder. Hvis man for eksempel har et land, hvor alle har et sted at bo, og hvor alle har adgang til mad og drikke, så har vi bunden det fysiske behov dækket. Og hvis der så oveni ikke er krig i landene, og der er sikkerhed i landet, så er sikkerhedsbehovene også dækket. Og når de nederste så er dækket, så vil det så være nemmere at kunne opnå de sociale behov, præcisionsbehov og selvrealiseringsbehovene. Så er der samspillet mellem stat og borger, og jeg ved godt, det ikke er så godt et billede, men samspillet er, at borgerne, der er her, de betaler skatter og afgifter til den offentlige sektor, som er staten, og tilbage får borgerne så velfærdsydelser, tilskud og overførselsindkomster. Det er simpelthen staten er en maskine, som er drevet af de skattebetalende borgere. Så er der økonomiformer, og her har vi 3 forskellige former for økonomi, og det er markedsøkonomi, planøkonomi og blandingsøkonomi. Den første, det er markedsøkonomi, og det er den mest udbredte form for økonomi. Det er det frie marked, hvor markedsmekanismen, altså udbud og efterspørgsel, fastlægger prisen på en vare. Fordelen er her, at man kan få en ekstra profit ved ekstra indsats, og det gør, at flere engagerer sig. Ulempen er, at der går en masse ressourcer til spil, for det for det meste kun er den billige vare, eller den vare med bedst kvalitet, der bliver solgt. Det kan også være, at en virksomhed ikke kan holde sig kørende, og derfor går konkurs og efterlader sig en gæld, plus de så arbejdsløse medarbejdere, der kommer til at stå tilbage. Planøkonomi, det er en økonomi, som ikke rigtig bruges længere. Ved denne økonomi bliver udbuddet af en vare, altså produktionen, fastlagt for en periode frem i tiden, og det kan fx være 2, 3 eller 5 år. Fordelen er, at man kan sige præcis, hvor mange ressourcer man har brug for, og derfor nedsætter man spild af ressourcer og nedsætter arbejdsløsheden, fordi beskæftigelsen bliver så høj som muligt. Det negative er, at der ikke er nogen profit at hente ved ekstra indsats. Der er derfor heller ikke nogen, som er tilbøjelige til at yde en ekstra indsats. Det er også tæt på umuligt at beregne helt præcist, hvor meget der skal bruges af de enkelte ressourcer, og derfor ender det ofte i enten over- eller underproduktion. Til sidst er der blandingsøkonomi, og her har vi på den ene side en stor offentlig sektor og en stor offentlig produktion. Og det bliver ikke bestemt af markedsmekanismens udbud og efterspørgsel, men på den anden side har vi en økonomi, der er baseret på de markedsøkonomiske principper om udbud og efterspørgsel. Grænsen mellem de 3 arenaer er ofte meget flydende, og her kan man snakke om, at hvis der for eksempel er en, der er til en fodboldkamp, der får reddet sit korsbånd over, så bliver han hjulpet af sine holdkammerater, som her vil være det civile samfund, og de ringer så til en ambulance, som er staten, og derefter bestiller man en taxa hjem og spiser takeaway mad, og det er så her markedet kommer ind. Styrke i blandingsøkonomien er, at de fejl, der kan opstå på markedet, kan den aktive stat hjælpe ved at give f.eks. dagpenge, svagheder, at det ikke er muligt for staten at stoppe al arbejdsløshed. Der er også meget høje skatter, hvilket mindsker produktionen, da det er billigere i udlandet.